10 minutter i stolen hos frisøren Najjar i Bazaar Vest. Vi ses. Shadi Aldabas vil være nytrimmet, for han skal selv på scenen til Gælle Raps med sit crew Pimbalot. Kom forbi bagefter over ved Globus. Ses. Men først er det eleverne fra rapskolens tur til at gå på. Så efter et hurtigt tøjskift er Shadi igen på vej til Globus 1 for at støtte sine drenge. Jeg gider ikke spille den her pædagog-ting over for dem på nogen måde. Så jeg holder mig bare til den her vennestil. Men er det som en ven, eller sådan lidt mere sådan en storebror, du har? Også det. Både og. Der er vagter på hele lort. Hvad har du i lommen? Jeg har nøgler og ting altså. Det er jo. Selvfølgelig får det mig til at opføre mig bedre og snakke pænt sammen med dem og sådan noget. Det bliver jeg nødt til, fordi hvis de ser op til mig og sådan noget, så skal det jo ikke have den grimme side af mig. Er I friske, eller hvad? Er I klar? Omar er den yngste i Shadis gruppe. Han har hele dagen været nervøs for, om han kunne huske sine tekster. Bare rolig, jeg har snakket med dem. De dupper dig på din vers. Ikke godt? Okay, god stil. Der er begyndt at komme en del publikum i salen. Du hører dig selv i mikrofonen. Du kan høre dig selv i monitoren, ikke? Kom og fyr den af. Husk, når du mærker pludselig, kan du mærke en fin crip walk. Nej, bare vent. Nej, ikke endnu. Husk crip walk, når du går op på scenen. Shadis drenge går på. Shadi er bekymret for lyden. Han synes, der var for meget ekko under lydprøverne. Jeg vil gerne lige høre, hvordan det lyder derude. Og endelig kommer turen så til Omar. Hans vers er i slutningen af gruppens optræden. Det var det, vi havde. Tak skal jeg. Det var ikke forsmænd. Jeg er rigtig stolt. Det er første gang, de optræder på en stor scene, og de gjorde det rigtig godt. Jeg har lige fået at vide af nogen, der stod derude, at de har været de bedste indtil videre. Og det gør mig kun glad. God fucking stil, der var rigtig god lyd, mand. Det var meget bedre end lydprøven. God stil. God stil over.